Du kan klikke på de åbne låger for at komme til en video. Vær opmærksom på, at kalenderen starter den 1. december. I løbet af december måned vil du komme til at møde YouTuber og blogger, som medvirker i denne julekalender. Der vil også være mulighed for at deltage i konkurrencer om fine julepræmier. Vi håber, at du vil fejre julen i selskab med os.